Det så kan vi godt lide at blive blæst på. Meget forvirrende. De kan godt lide blæsten, og når jeg tør mit hår, så plejer jeg også at blæse over på dem. Men fra langt væk, der er 1,5 meter fra min seng, hvor jeg blæser og over til buret, så løfter de sig op på bagbenene for at få varmet maven. Det er en meget nuttet. Sådan nogle skøre rotter. Deres fascination af blæst. Hvad er det nu, Tulle? Hva? Dejligt, vi puster lidt. Ja, det er sikkert også varmt, når man er lige så stor og tyk, som du er, som du ligger der og flader ud, hva? Tossede dyr.